Kender I Helle Thorning-Schmidt skattesag? Her er de overordnede punkter, som startede i midten af 2009. Helle Thornings mand, Stephen Kinnock, bor og betaler skat i Schweiz, men er anklaget for at være bosat for mange dage om året i Danmark til ikke at betale dansk skat. Stephen bliver derfor anklaget for skattesnyd, og skat indleder en sag. Der bliver afholdt 5 hemmelige møder omkring skattesagen på Skatteministeriet, men ingen ved, hvem der deltog i disse møder. I 2010 bliver Stephen frikendt, og Helle Thorning offentliggør afgørelsen, men ikke selve sagsfremstillingen. Tidligere skatteminister Troels Lund Poulsen og hans rådgiver Peter Arnfeldt får en kopi af Helle Thornings skattesagsfremstilling. Medierne får fat i en kopi af afgørelsen af en ukendt person. Politikken afslører, at de 5 hemmelige møder omkring skattesagen har været afholdt i Skatteministeriet. Skatteminister Thor Möger Pedersen forlanger en redegørelse af Skatteministeriets rolle i skattesagens forløb. På baggrund af denne redegørelse nedsætter Thor Möger en undersøgelseskommission. Peter Arnfeldt sigtes for lækage og risikerer 6 måneders fængsel. Der er 43 vidner i sagen, som alle vil blive afhørt frem til den 6. marts 2013. Afklaringen på undersøgelseskommissionen sker december 2013, hvor sagen bliver afsluttet.